Hvad så? Det er jo ikke til at forstå. Hvad? Vi har jo ramt 100k, det ved du da godt. Nå ja, det er så sindssygt, det er. Ja, vi har været så meget igennem. Ja, det har vi godt nok. Men hvordan skal det så fejres? Jo, Mika, nu skal du høre. Altså bagefter det her, ikke? Ja. Jeg tæller lige ned. Fra 3, 2, 1. Og 3, 2, og nu. Når man får 100k, må du forstå, at man skal poppe en panje og danse. 100 er et lækkert tal i gospelou. Finder vi ramte på landet og skulderklap. Ja tak, og en panjetår. Wow. I har gjort det godt. So we wanna say thank you a lot. Ja, tak til mor, og tak til far. Og tak til hele måleviden. Højre, venstre, klap og så rundt. Vi sidder